Interview med Sofie. Hvordan er dit forhold til din far? Vi går i biografen sammen, når han endelig husker at være sammen, og for da Tille lige var flyttet ind, der tænkte han mere på at være sammen med hende. Men han elsker også at høre om aftenen, så han er en god far alligevel. Hvordan er dit forhold til din mor så? Ja, min mor kender mig ikke rigtigt. Hun køber f.eks. tøj til mig, så jeg kommer til at ligne en pige, og det gider jeg ikke have. Hun siger også, at hun ikke kender mig, og at hun ikke kan forstå, at jeg er hendes datter. Men er der ikke noget godt på din mor så? Jo, vi går tit på Peter Bar, chokoladebar eller Sushi and Sticks. Og mor er også meget generøs. Hun sørger altid for, at jeg har penge, hvis jeg skal have noget. Hvad arbejder din mor så med? Min mor er departementschef i Justitsministeriet. Hun er chef for sin nye kæreste, Hans. Nå, hvor bor ham Hans hen? Han er næsten lige flyttet ind hos os i huset i vores kartoffelrække. Hvad synes du så om ham? Han er lidt kedelig, lidt ligesom min mor. Han siger aldrig noget, og han er heller aldrig fjollet. Så forskellen på din far Hans er? Ja, Hans han er høj, næsten skaldet, og så sidder han flere timer foran sin computer og siger ingenting. Hvor far han er lille, rund og gerne vil snakke og hygge sig om aftenen med vin. Hvad arbejder din far så med? Min far han er jurist, og han arbejder med skilsmissesager, og det gør det også nemmere at være mor og far måske. Hvor bor din far så hen? Han bor også i kartoffelrækker, bare på gader fra min mor, så der kan jeg bare komme og gå, som jeg vil. Har din far fået sig en ny kæreste? Ja, han har fået en kæreste, der Tilde. Hun er fri. Hvad er forskellen så på mor og Tilde? Mor hun er departementschef i Justitsministeriet, og Tilde hun er landskabsarkitekt og syr en masse ting, hvor mor hellere vil sidde foran en computer. Tilde hun er yngre end mor, og Tilde hun syr tøj til mig, som jeg kan lide, og mor hun kører mere tøj, som jeg kommer til at se ud som en lille pige. Og Tilde hun lader mig sidde og slappe af, hvor mor hun hellere vil sidde og snakke om alle mulige ting. Har du snakket med din mor om skilsmissen? Ja, det har jeg. Min mor bebrejder sig selv. Spørger til den far, om det er nødvendigt at blive skilt, og så smiler han bare. Var det nemt at snakke med din mor om skilsmissen? Jeg snakker ikke så meget med hende længere, for når vi snakker, så bringer hun altid emner frem om min mor og fars privatliv, og det har jeg ikke lyst til at snakke om. Er der nogle gode ting ved skilsmissen? Ja, jeg har lært Tilde at kende. Hun er anderledes end mine forældre. Med hende kan jeg bare sidde og høre musik og slappe af, uden at vi skal snakke om alle mulige ting.